Jamen, god formiddag og velkommen. Dejligt at se jer alle sammen. Dejligt at mærke, at der er liv i huset. Og særlig velkommen til dig, som måske er gæst her i dag, eller er for første gang. Håber, du får en rigtig god gudstjeneste sammen med os. Og det, der skal ske nu, det er, at bandet her vil lede os de næste 20-25 minutter i nogle sange, som er mulighed for os til at møde Gud, til at fordybe os, eller til bare at lytte, eller deltage, eller hvad du har lyst til. Og den første sang er som altid ekstra sjov for børn og barnlige sjæle og folk, der elsker fakta. Så vi skal have alle sammen op at stå, og så kommer der nogle smukke mennesker her og viser os faktaerne. Jeg tror, vi har mange, der viser fakta i dag. Det er rigtig godt. Og så lad mig lige bede en kort bøn her til indledning. Jesus, tak for, at du er her i dag. Tak fordi, at den her dag er en mulighed for at møde dig. Det er en mulighed for at opleve din godhed og din kærlighed og din omsorg for os. Og jeg beder os om, at vi må have lov bare at give noget tilbage til dig nu, når vi tilbeder sammen, at vi må løfte dit navn op, og vi må glæde os over dig. Så kom og vær med den her søndag, det beder vi. Amen. Kongebørn, en del af Guds familie, fra nu af og til evig tid. Han siger, kom til alle, vi er hans børn. Kan du høre hans stemme, den kalder i det fjerne hjerte, ellers kan du lære det, vi er hans børn. Kongebørn, kongebørn, en del af Guds familie, fra nu af og til evig tid. Kongebørn, kongebørn, en del af Guds familie, fra nu af og til evig tid. Kongebørn, kongebørn, en del af Guds familie, fra nu af og til evig tid.
Jeg vil kende dig mere og mere. Ikke nøjes med hvor jeg er. Kende mere til din herlighed. At dit nærvær det varer ved. Jesus banet vej. Du har givet mig håb og fred. Det er grundet i kærlighed. Evigt lovsangen bliver ved. Og jeg ved engle synge. Tak at jeg må bære dit
lovsangen bliver ved. Og jeg ved, engle synger med. Hellig, hellig, hellig er du. Come, tear down the walls I build up, every wall I build up, every wall I build up. 'Cause you deserve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. Come, tear down the walls I build up, every wall I build up, every wall. You deserve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. And Lord, I am trusting that you are a faithful Father, and you're all that you have, it is good. You're a generous giver, your love like no other. Won't you come and pray through to me over and over and over again. I am bringing my heart to you with open hands. Closer and closer, you're drawing me in. I am deaf from my heart, deaf before you again. Every piece of my heart. Come, come, tear down the walls I build up, every wall I build up, every wall I build up. 'Cause you deserve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. Lord, I am trusting that you are a faithful Father, and all that you have, it is good. You're a generous giver, your love's like no other. Won't you come and break through to me over and over and over again? I am bringing my heart to you with open hands. Closer and closer, you're drawing. My heart, every piece of my heart.
Though a thousand may fall at my side, though the enemy war against me, though a thousand may fall at my side, though the enemy war against me, I will not fear the terror by night. I will hide in the shadow of your wing, and I will dwell in the shelter of the Most High God. I will a shield and my great reward. I will not be afraid. I will trust in the Lord. You have set me securely on high. You did. Against me will prosper.
No weapon formed against me will prosper. No weapon formed against me will prosper, says the Lord. No weapon formed against me will prosper. No weapon formed against me will prosper. No weapon formed against me will prosper, says the Lord. No weapon formed against me will prosper. No weapon formed against against me will prosper. No weapon formed against me will prosper, says the Lord. And I will dwell in the shelter of the Most High God. I will rest in the beauty of your presence. Your faithfulness is a shield and my great reward. I will not be afraid, I will trust in the Lord. Jesus, vi takker dig, fordi at du er den, vi kan stole på. Du er vores himmelske far. Du er den, som har omsorg for os. Du er den, som altid er trofast. Far, vi ønsker bare, som vi sang her før, vi ønsker at give vores hjerte til dig. Åbne os op for dig. Lad dig få plads, og dig fylde alting i vores liv, far. Kom og kom og tag bolig i os. Kom og vær sammen med os, Jesus. Vi skal fortsætte med at fejre nadver sammen. Og jeg havde sådan en fornemmelse af i dag, da jeg forberedte mig, at jeg tror Gud, han vil minde os om det håb, som han giver. At det, at Jesus, han er død på korset, han er opstået igen, han lever i dag, han er her sammen med os, at det giver os et enormt håb. Der er en grund til, at Bibelen kalder ham verdens håb. Og det er ikke bare håb for fremtiden og evigheden og en gang, når vi dør, men det er også håb lige nu her. Og jeg havde sådan en følelse af, at det kan være, at vi er mange her i dag, som har et eller andet i vores liv, som vi virkelig kæmper med håb for. Altså, det kan være, at du har noget lige nu, hvor du sådan har en lille smule opgivet, eller lige sådan føler, at det her, det flytter sig ikke rigtigt. Det er bare sådan, det er, det må jeg leve med, eller det må jeg, eller det kommer nok ikke til at gå, eller. Men jeg tror bare, at lige præcis ind i det, der vil Gud gerne her igennem nadveren, der vil han give dig et nyt håb. At der er håb. At Jesus, han er død, også for det. At han kan gribe ind i vores liv, når som helst det skal være. Så skal vi ikke gøre det, skal vi ikke tage Gud på ordet, når han siger, at han bekymrer sig om os, han elsker os, han vil os det bedste. Så når vi går frem til nadveren her med et øjeblik, så tag imod hans offer, og lad hans håb fylde os. Og så lad os lige sammen læse fra Matthæus 26, de her tre vers. Under måltid tog Jesus et brød, takkede Gud, brækkede det i stykker og delte ud til disciplene i det, han sagde: tag imod dette brød og spis det. Det er mit legeme. Så tog han et bæger med vin, takkede Gud, sendte det rundt og sagde til dem: drik alle heraf, for det er mit blod, som besegler den nye pagt, og som udgives for mange, for at de kan få tilgivelse for deres synder. Så Jesus, vi takker dig for, at
du ikke holdt noget tilbage. Tak fordi du gik hele vejen for os. Og jeg beder om, når vi går til nadver nu her i dag, at du vil fylde vores liv med håb. Jeg beder for de områder i mit liv, hvor håbløsheden har fået fat. Jeg beder om, jeg må få ny tro, ny håb på, at du er med. Så det beder om, du vil gøre Jesu i dag. Ja. Kommer der to stykker her og stiller sig klar, så går man til nadver. Det gør man op igennem den midtergang her. Og det fungerer på den måde, at du får et stykke glutenfrit knækbrød i hånden, og så tager man selv enten saft eller vin. Og når I har taget nadveren, må I meget gerne finde tilbage til jeres pladser, for så sker der noget mere. Og jeg vil også bare sige, at alle er velkommen til nadver, også selvom at du er ny her, og selvom du ikke er vant til at gå i kirke, så endelig velkommen til at være med, hvis du har lyst. Værsgo at gå til nadver. I return to the cross, where you died for me, where your blood was shed so that I'd be free. I return to the cross, to a love so strong, flowing from the wounds of God. Turn to the cross, to a light for me, where your blood was shed so that I'd be free. I return to the cross, to a love so strong, flowing from the wounds of God's only Son. Grace and mercy.
Amen, og tak skal I have. Og endnu en gang, rigtig hjertelig velkommen til gudstjeneste i Odense Vineyard. Det er dejligt at se jer, og jeg håber særlig velkomst til dig, som er ny her, eller måske på besøg i dag. Jeg håber, du får en rigtig god oplevelse med at være her sammen med os. Du skal i hvert fald vide, at du er så velkommen. Og Odense Vineyard, vi er jo altså en kirke, og vi vil rigtig gerne både være et fællesskab, hvor man kan komme, som man er, hvor der ikke er nogen særlige adgangskrav, men uanset, og det er uanset, hvad du tror på, hvad din baggrund er. Og samtidig så vil vi gerne være et sted, hvor at vi sammen kan finde ud af, hvad vil det sige at tro på Jesus her i vores tid, i vores verden. Hvordan ser det ud at leve et liv i tro? Og vi er alle sammen på den her rejse. Der er ikke nogen af os, der ligesom er nået i mål, men vi vil rigtig gerne sammen prøve at udforske det. Og jeg vil bare sige til dig, hvis du ikke er vant til at komme her, hvis du kan lide at være her, så er du så velkommen. Du er meget velkommen til at blive en del af vores fællesskab og at blive en del af den her kirke. Og jamen altså, det er ikke sådan, at der er forskel på nogen. Hvis man er her, så er man lige meget en del sammen med alle os andre. Nu sker der lidt informationer. Allerførst så skal vi høre fra lyd, hvad der sker i Vineyard Kids. Yay! Det skal vi da. Jamen, skal vi klappe igen, eller det du siger? Ja, jeg klap for kids! Woo! Sådan. Jamen, vi skal have en fest i dag. Vi skal have noget snacks og hygge og læse historie. Og så skal vi være rigtig, rigtig kreative, fordi Jesus han siger jo det her, lad børnene komme til mig. Og så tænkte jeg, hvis børnene skal være med, hvordan laver man så den fedeste drømmekirke? Det skal vi snakke om i dag. Så kan I have det godt herinde, så kommer alle børnene med ud nu. Vi ses. Så alle børn mellem 3 og 12 år kan gå med ud nu. Sådan. Så sluttede den. Lidt informationer. Jeg har nogle stykker, men jeg skal prøve ikke at gøre det alt for langt. For det første, hvis du er ny her, så vil vi gerne give dig en Word-bibel. Den ser sådan her ud. Den ligger hernede. Vi har en infovæg hernede, hvor der kan være godt at gå ned og kigge. Og på bordet, der ligger der den her Word-bibel. Og det er bare en gave til dig. Det er Nyt Testamente i sådan en magasinform. Og den er desværre kun på dansk, fordi de engelske, de er på en eller anden måde gået ud af tryk eller et eller andet. Men der er i hvert fald nogle danske, så velkommen til at tage sådan en der. Og på stolene ligger der en folder, der hedder, sådan bliver du en del af Odense Vineyard. Og det er bare for at give dig en lille intro til, hvordan gør man egentlig det, hvis du synes har godt at være. Og hvis du nu har kommet her et stykke tid og egentlig tænker, det her det er da vist ved at blive til min kirke, så vil jeg bare opmuntre dig til at gøre det officielt ved at udfylde kontaktkortet, der er på den her, lige smidt ned i postkassen. Og så sker der egentlig bare det, at du bliver skrevet op på vores adresseliste, som er dem, der kommer her fast. Og måske får du en lille hilsen fra mig også. Så meget, meget velkommen til at gøre det. Nu skal vi lige høre lidt fra Abby. You're up. Giv hende lige en hånd. You just improvise, no one minds. We're very professional here, yeah, as you can see. As you can see, we have a growing group of babies and little kids, and we all hang out over here in the baby's room. Oh, here is my baby holder. There we go. Thank you. Otherwise known as my husband. We all hang out in this lovely room over here, and we want to make it more cozy. We have a few things that we would really like to get in there, some more. We have a lot of toys, but there are some things that we could just do to make the room a little bit more cozy, a little bit more set up for babies and for parents that are in there. So we want your help. Do you have any of these things at home? We've listed the things we need on Facebook, so you can go and check that out on the Vineyard group. There are things like baby bouncers, those little foam floor mats for the kids to play on. We are looking for, we'd love like a teepee tent and some beautiful fairy lights just to make it a really cozy and welcoming space. Yeah, that's what we'd really love. So if you have any of that at home or you're feeling super generous and you'd like to buy it for us and donate it to the kids' room, we'd love that. So check out on Facebook what we need. Get in touch with me or also Krista, who is kind of heading up the makeover of the kids' room. That'll be fab. Thank you. Tusind tak. Og
Hvis du ikke er så stærk til engelsk, så vil jeg lige opsummere. Vi har haft et decideret babyroom de sidste par år her i kirken, hvilket er rigtig, rigtig dejligt. Og vi vil gerne gøre lidt mere ud af babyrummet herovre. Så der er en liste på Facebook med nogle ting, som vi meget gerne vil have. Det kan være, at nogle af jer allerede har dem derhjemme, eller har lyst til at købe noget af det. Så tag fat i enten Abby eller Christa, og jeg skal nok pege dem ud for jer, hvis jeg har brug for det. Mega godt. Et par ting, der sker næste søndag, der er der det, der hedder Fusion, som er for alle mellem 10 og 16 år, som er en gang om måneden, som starter her 10:55. Det er bare super godt, så endelig tag de store børn med til det. Og så vil jeg lige annoncere, den 9. juni skal vi have noget rigtig festligt her i kirken. Vi skal nemlig have en dåbsgudstjeneste. Og vi har indtil videre en, der skal døbes. Det er nemlig Johan. Så det bliver rigtig godt, Johan. Og jeg vil bare sige, at der er masser af plads til at have flere. Vi håber, at der er flere, som har lyst til at blive døbt. Så hvis du enten aldrig er døbt, eller du er kommet til tro på Jesus, og tænker, jeg kunne godt tænke mig at høre mere om dåb, så kom lige og tag fat i mig. Vi vil meget, meget gerne døbe jer herop, og det kommer simpelthen til at foregå her en søndag, hvor vi kommer til at have et bassin heroppe foran, og så bliver det der bliver det primære den søndag. Det glæder vi os sindssygt meget til, det er altid en fest. Godt, der sker, jeg har lige tre hurtige ting, der sker i løbet af de næste måneder. Et, der er Summit i Oslo, det er for alle, primært for præster og ledere, alle er velkommen. Sara og jeg, vi har købt billetterne og booket Oslobåden, så har du lyst til at være med til det, så er du meget, meget velkommen. Det kan jeg virkelig varmt anbefale. Det er simpelthen vores lederkonference. Det er sammen med hele Norden. Og så er der to ting, som er sammen med Vineyard i Danmark. Det ene, det er juniorlejr. Det er faktisk weekenden efter. Alle juniorer, 3. og 6. klasse til Middelfart den weekend, det bliver rigtig fedt. Og det andet, det er selvfølgelig vores sommercamp, som er det helt store. Woo! Lige præcis. Og jeg tror faktisk, der går kun en dag eller to, så kommer tilmeldingen op, og så er det jo bare med at gå ind og få booket de gode værelser og alt det her. Men altså, vi kommer til at have den her uge sammen i Kolding, sammen med hele Vineyard Danmark. Det er altid en stor fest. Og ellers så vil jeg bare sige, at som altid er der frokost efter gudstjenesten, så ikke noget med at løbe hurtigt afsted. Bliv endelig og få noget lækker mad til gode priser. Vi stiller bordet op helt så snart vi er slut. Og så har du lyst til at give en gave til kirken her, så er du også meget velkommen til det. Og hvis du nu kommer her fast og har lyst til at støtte med et fast beløb, så kig lidt ned på infobordet eller tag fat i mig eller en anden af lederne her, så vil vi rigtig gerne fortælle lidt mere om det. Og efter pausen, nu skal vi have en lille pause, efter pausen, så vil jeg introducere vores gæster i dag. Det er sådan, at vi har Kasper og Meline og Carl og Therese på besøg i dag, og de vil fortælle meget mere om, hvad der sker i deres liv, og det handler blandt andet om en ny Vineyard-kirke her i Danmark. Så det bliver virkelig spændende. Men mere om det efter pausen. Nu er der 8 minutter. Tag en kop kaffe eller te eller vand, og så starter vi igen om et øjeblik. Værsgo.
Ja, så må I meget gerne finde tilbage til pladserne og tage bare kaffen med. Nu har vi virkelig en spændende ting, vi skal være sammen om. Vi har nemlig, som sagt, besøg af Kasper og Madeline Torskov. Og Kasper og Madeline, dem har vi, Sara og jeg, kendt i rigtig, rigtig mange år efterhånden. Er det ikke rigtigt? Vi føler os altid gamle, når vi siger det. Men vi har kendt hinanden helt tilbage fra København Vineyard og rigtig gode venner, og jeg ved, hvor fantastiske de er. Siden da, der er Kasper og Madeline jo flyttet til Rønne, har været med til at starte Rønne Vineyard, og været der i hvor mange år? 7 år? Hold da op. Det er sindssygt. Og det, der så senest er sket, det er, at her for ikke så længe siden har de annonceret, at nu skal de altså videre for Rønne, og de skal være med til at plante Nakskov Vineyard. Er det ikke fuldstændig fantastisk? Og det er vi simpelthen så begejstrede for. Og det, jeg bare lige vil sige til jer, det er, jeg kom til at tænke på i dag, der hvor I er nu, jer to og jeres familie, det er faktisk der, hvor Sara og jeg, vi var for cirka 12 år siden, hvor vi netop havde annonceret, at vi ville tage til Odense for at starte en vineyardkirke. Og hvor vi tænkte, hvordan skal det her gå? Hvad er det, hvordan kommer det til at blive? Og er der nogen, der vil med? Og vi spurgte alle vores venner, og vi bad, og vi gjorde alt, hvad vi kunne. På det tidspunkt var der rimelig hurtigt en, der sagde, at hun ville gerne tage med. Men vi tænkte, vi skal simpelthen have nogle flere med. Hvad gør vi? Indtil bare en måneds tid, før vi skulle flytte, så meldte Ivan og Marisa til at flytte med over. Du må godt lige vinke, Ivan, så klapper de. Og det var bare en helt, helt speciel tid, og meget, meget spændende tid, og også lidt nervepirrende. Så vi vil bare, i dag, så vil vi simpelthen bare, for det første sige, at vi står bare 100% bag i det her projekt, og vi elsker jer gang i det, og vi vil simpelthen prøve at gøre alt, hvad vi kan for at støtte jer. Jeg kan ikke love Sara, at jeg vil flytte til Nakskov. Der var nogen, der blev skuffet der. Det var meningen, I skulle sige, nå, pyha. Okay. Men vi vil virkelig gerne støtte det her, og vi synes, det er så spændende. Så nu skal vi lige gøre det ind, når vi har gæstetalere her i bygningen, så gør vi jo det, at vi lige rejser os op. Og så når jeg tæller ned, så vil jeg gerne bede jer om at klappe og huje, som om I lige har hørt den bedste prædiken i hele jeres liv. I ved godt, hvordan det kører, ikke? Og vi gider ikke at gøre det 2 gange, så den skal være der første gang. Er I klar på det? Ja, Thomas? Ja? Okay, jeg tæller til 3, og så er den der. 1, 2, 3. Ej, jeg er ked af at sige det. Jeg er ked af at sige det. Det var ikke godt nok. Det var ikke godt nok. Vi er nødt til at have den en gang til. Jeg ved godt, at vi er nødt til at have den en gang til. Vi tager den en gang til. Er I klar? 1, 2, 3. Woo! Tak. Det var godt for det. Værsgo, ordet er jeres. Nå, egentlig så får jeg lov at starte. Jeg hedder Madeline, og lige om lidt så får min mand Kasper ordet. Og grunden til, at vi lige umiddelbart faktisk lige har lavet om på den struktur, som vi faktisk havde tænkt, at vi skulle tale over i dag, det er fordi, at Gud han rørte mit hjerte her under lovsangen og lavede om på tingene. Og jeg ved ikke, om I nogensinde kender det der med, at Gud han bare laver om på tingene. Og man har planlagt alt muligt, og så sker det bare anderledes. Men jeg har et oplevelse af, for nogle dage siden, at Gud han gav ordet stay. Og det var engelsk, og det var stay. Og jeg har oplevelsen af, at der måske en, der sidder og tænker, er det nu, jeg skal gå, eller er det nu, jeg skal blive? Og jeg har oplevelsen af, at Gud han siger, bliv. Jeg kan ikke udelukke, at, fordi mine tanker, de kredsede os om, at det her, det kunne godt være en lidt bredere invitation til, at du har specifikt stillet Gud spørgsmålet og sagt, skal jeg blive, eller skal jeg gå? Og om det er skole, eller om det er job, om det er dit ægteskab. Gud, han har en helt specifikt ord til dig om, at du skal blive. Og med det, så vil jeg gerne bede, og så vil vi gerne starte op for i dag. Så Jesus, vi inviterer dig og takker dig, fordi at vi kan få lov at sige, du er herre og du er konge i vores liv. Helligånd, vi byder dig velkommen. Vi beder dig om, at du vil tage scenen. Der er ikke nogen andre som dig. Vi bøjer os ned foran dig og giver dig al den ære, som der har lige været her i rummet. I Jesu navn. Amen. Tilbage til det, vi havde planlagt. Men bliv, mens vi snakker. Det bliver virkelig rart. Det er vi ikke vant til i Rønne, så det bliver virkelig fedt, hvis I vil blive her. Hvor er det dejligt at være her. Hvor er det tak! Tak, Ivan.
Jeg er vant til, at man snakker lidt med og siger, hvis man er uenig eller andet. Det må vi bare gøre. Tak. Det er fedt at være her, og det er fedt at høre det, Thomas han siger med for 12 år siden. Jeg tænkte virkelig på det. Tænk så, hvis det her det er i Nakskov om 12 år. Jeg blev helt rørt og tænkte, altså, hvor er der dejligt at være her. Tænk så, her kan man komme fra Odense og møde Jesus. Lige her, sammen med os der her. Og jeg kommer ind fra gaden, hvad ved jeg sige, og bare føler mig velkommen og føler, her godt at være. Tusind tak for det. Hvor er det fedt. Men vi er de nye naboer, venner. I skal vende jer til os. Vi bliver den nærmeste Vineyard-kirk for jer. Det kan I lige så godt vende jer til. På godt og ondt, at vi kommer og låner et pund sukker i ny og næ og sådan noget. Så det bliver rigtig fedt. Jeg har taget et lille kort med. Og det er ikke sådan et profetisk kort, der kører fra Fyn og ned til Nakskov. Det er ikke sådan, det var egentlig, at jeg lavede til København Vineyard. Fordi at der var en præst i København Vineyard, der helt år troede, at Nakskov var en by på Bornholm, og vi egentlig bare lidt skulle starte en netværksgruppe. Så derfor fandt jeg ud af, at vi er nødt til at sige, at Nakskov det ligger på Lolland, og Lolland det ligger syd for Sjælland, og det er et smukt, dejligt, dejligt sted, som vi har fået lov til at opleve et kald til. Det er vi meget begejstrede for. Og allerede nu skal jeg følge med i mine noter. Men vi er, som Thomas sagde, så har vi været med i Rønne, været med til at plante Rønne Vineyard, er assisterende præster i Rønne Vineyard. Men vi ser nok os selv lidt mere som missionærer end som præster. Og det er jo rigtig godt, når man skal ud og plante kirke. Vi har bare elsket at være med i København Vineyard. Og som Thomas sagde, der har vi været med siden 2006. Vi har kendt Thomas og Sara i 18 år. Og et lille fun fact, jeg sad lige og kørte igennem mine billeder i min kamerarulle. Det første billede, jeg har på min telefon, det er lidt bøvet billede af Thomas. Og det kommer... Nej, det kommer ikke. Men... Egentlig så er det, fordi jeg gerne vil have, at I kommer hen til mig bagefter, så skal jeg nok vise det. Men det, jeg vil så gerne snakke med jer jo. Og det skal nok vise det. Men Nakskov, det ligger dernede, og der har vi simpelthen oplevet et kald til, efter at have været med i 7 år. Og i Rønne, det er bare... Det har været et eventyr. Det har simpelthen været så fedt. Og jeg ville ønske, at jeg havde tid til at bare fortælle røvehistorie for Rønne Vineyard hele tiden. Men vi har nogle ting, vi gerne vil frem til, så det kan jeg ikke. Men vi har været rigtig meget på torvet, lavet det, vi kalder pop-up-fester, deler det, vi kalder røvpandekager ud, Rønne Vineyard-pandekager, og beder for mennesker og netværker, for at få nye venner og sådan noget. Det er bare så fedt. Og så får vi lov til at disciple nogle mennesker, som har været slet ikke haft nogen kontakt med kirke, og så lige pludselig så oplever de, at der er en Gud, der elsker dem. En enkelt historie, jeg fortæller, som beskriver meget godt noget af det, vi går og laver. Vi laver meget sådan noget julehjælp, inflationshjælp og sådan deler praktisk hjælp ud. Og der var jeg ude med sådan to store kasser med madvarer til en kvinde, en enlig mor. Og så er hendes datter der. Og vi har bare sådan en regel, altså... Vi giver ikke noget ud, uden også lige at tilbyde og bede for folk, fordi hvad nytter det at give noget mad, hvis de virkelig har brug for en helbredelse eller et eller andet. Det plejer jeg bare at sige, hvis Gud han findes, så han kunne gøre et mirakel for dig, er der et eller andet, jeg må holde lov at bede for. Og så, da jeg nævner det, så den her datter, hun springer bare op og siger, jeg tror også på Jesus. Og så siger moren sådan, ja, hun tror på Jesus, men det er fint nok. Men så var det meget fedt, fordi det var også lidt akavet. Jeg skulle ikke hen og jeg skulle bede for moren, som havde brækket ben, og jeg skulle ikke hen og sådan og få tæt på, og der var flere grunde til det. Så siger jeg, okay, du kan lægge datteren, du kan lægge hånden på, og så beder du bare efter mig. Og så bad vi, og så fik hun det lidt bedre. Men så begyndte de at komme i kirken. Og lige pludselig en dag kommer de i kirken og siger, hende her datteren, så har hun bedt for moren, og så smerter bare forsvundet fuldstændig. Ah, det er fedt, ikke? Så er du totalt ude af vores hænder, hvad Gud han gør. Men vi har jo så i de her 7 år haft et kald til at bakke op om Helle og Karsten, vores ledende præster, og virkelig have deres ryg og være med på det, de leder. Og lige pludselig så oplever vi et kald til, at vi selv skal ud og plante en ny kirke. Og det kræver lidt mod. Og vi ser måske ikke os selv som vildt modige mennesker. Men det kræver noget mod. Og jeg havde en snak med en god ven fra Rønne Vineyard. Jeg har et citat også,
som jeg tror, jeg gerne vil vise jer, hvor han siger, mod det er, når troen bliver stærkere end frygten. Når troen får, hvad nu hvis, der kan blomstre en kirke op i Odense. Og det er sket. Men når troen får, hvad nu hvis Gud han dukker op, hvad nu hvis, at han har noget på hjertet, når den bliver stærkere end frygten for at fejle, og frygten for, at det ikke lykkes, og frygten for at være til grin, eller et eller andet. Når eventyr bliver så appellerende, det er egentlig det, der er mod. Og det her, det er Anders Hansen, I skal møde ham på sommercamp. Tag på sommercamp og møde Anders Hansen, han er simpelthen en gulddreng. Elsker ham. Men jeg vil gerne fortælle om, hvad der så er, der er sket omkring Nakskov, og hvorfor lige Nakskov. Og det har været en lang proces. Det er ikke en fix idé, vi har fået. Det har kørt for over flere år. Det startede på en sommercamp igen. Tag på sommercamp. Der kan ske ting og sager. Og med Line oplever et kald til, at vi skal plante kirke. Og jeg sagde bare, no way. Altså, not gonna happen. Vi er i gang med at plante en kirke. Vi står midt i vores livs eventyr. Det må være det, du har hørt. Altså, jeg skal ikke. Det skal vi ikke. Fuldstændig fortrænger, hvad der er sket. Ind til en netværksgruppe. Hvis ikke du kommer i en netværksgruppe, så gør det, mand. Sørg for at finde en netværksgruppe. Vi havde en netværksgruppe, hvor vi havde sådan en øvelse, hvor man kunne skrive sit navn på et papir, og så vendte vi lige papiret ned, navnet ned mod gulvet, og så gik man rundt og kiggede på det papir, og så bad man, og så sagde man, Gud, har du et eller andet til den person, der står på det her papir? Så uden at vide det, så kunne man så få nogle profetiske ord til nogen, og der var bare nogle ting, der bare var spot on den dag. Det var virkelig sådan. Og blandt andet gik jeg hen til et papir, og da jeg stillede mig, så kunne jeg bare mærke, at den her person er kaldet, og den her person er kaldet til kirkeplantning, og det er til kirkeplantning i udkants Danmark. Den var sådan rimelig. Det var bare den oplevelse, den følelse, jeg stod med. Sådan lidt sært. Men så skrev jeg lidt noget på det papir, og så tænkte jeg, jeg skal lige vente om, så lige, det er lige nødt til at se, hvem er det, der. Og det har slet ikke slået mig, at det kunne være mig eller Mette-Line. Men der stod Mette-Line. Og det var først der, det løb bare koldt ned i ryggen. Jeg vidste bare, du er ramt. Du kan ikke løbe fra den. Og så er der bare sådan, vi har fået så mange bekræftelser, og jeg kan ikke nå at løbe igennem dem alle sammen, men der er en ting, som vi virkelig føler os inspireret af, og det er fra Ezekiels bog, hvor Gud han fører Ezekiel ud i en dal, og der er fyldt med tørre knogler. Og så siger Gud til Ezekiel, kan de her knogler, kan de blive levende? Og der er han rimelig smart, og han siger, det er vist kun dig, Gud, der ved det. Og så siger han, du skal profetere over de tørre knogler, og så begynder der at komme muskler og sener og hud på, og så, lang historie kort, men han siger, du skal profetere liv, og så blæser Gud livsånde, og der kommer en hel hær ud af de her fuldstændig tørre knogler, og det er virkelig noget, vi drømmer om, og kunne profetere liv der, hvor der er tørt. Mennesker, der er langt væk fra kirke, og jeg slet ikke måske aldrig har prøvet at blive bedt for, måske aldrig har overvejet, om der er en kærlig Gud, der elsker dem. Profetere liv over dem. Det ligger os virkelig på hjertet. Og så tog vi så rundt. Vi vidste, udkants Danmark, kirkeplantning. Hvor skal det ske henne? Vi har også været rundt på Fyn, bare så vi siger det. Men da vi kom til Nakskov, der havde jeg en oplevelse af, at Gud han sagde, hvem vil rejse hertil? Hvem vil flytte hertil og elske de mennesker, der bor lige her i Nakskov? Hvem vil bringe mit rige på det her sted? Vi vil, det kan jeg love. Men faktisk var det ikke sådan en, Kasper og Mette-Line, I skal tage til Nakskov. Det var sådan, det er, som om det rungede. Sådan, hvem vil tage til Nakskov? Hvem er villige til at flytte dertil og elske de mennesker, der bor i Nakskov, ligesom de er? Jeg tror ikke, vi er det første, der har hørt det. Jeg tror heller ikke, vi er det sidste. Jeg tror faktisk, det er noget, der på en eller anden måde stadigvæk lidt runger derude. Og det er en åben invitation. Det er ikke noget pres på nogen måde. Men jeg tror bare, der er en åben invitation til, hvem vil flytte til Nakskov og elske de mennesker og bringe Guds rige lige der. Så det har vi jo grebet. Det vil vi gerne. Og faktisk så er vi så heldige, at det er der nogle andre, der også vil. Og det er virkelig, virkelig vildt.
Og jeg vil ønske, at jeg kunne nå at fortælle alle bekræftelser omkring den familie, der flytter fra Køln Vineyard og til Nakskov for at være sammen med os om at plante. Fordi der er bare ting efter ting, hvor Gud trofast har sat tingene op. Det er så utroligt. Det kan I komme og høre alle de historier bagefter. Men for os er det bare virkelig bekræftende, at der er flere, der hører det her. Der er flere, der vil være med på det her. Opmuntrende at komme her og mærke den opbakning og begejstring. Så tusind tak, fordi I hæpper og er med. Og hvis der er nogen, der kunne få lyst til at flytte med, så er I også bare super velkommen. Igen, overhovedet ikke noget pres. Det skal være noget, Gud kalder frem. Men det er det, der skal ske for os. Nu skal vi også lige se lidt i Bibelen. Skal vi ikke det? Synes jeg. Og vi skal hen et sted, som dem, der er kommet kirke længe, kender det måske udenad. Dem, der er kommet søndagsskole, kender det måske udenad. Men det har hen over det sidste halve, snart hele år, virkelig gjort det noget nyt i mig. Og jeg vil rigtig gerne dele, hvad det er, der sådan, hvad det er, der rører sig i mig omkring det. Og netop omkring det her, og det er også derfor, jeg taler om mod tidligere. Fordi vi skal hen i måske det vigtigste famous last word nogensinde. Kender I famous last words? Der er nogle lidt sjove på nettet, man kan finde. Men Jesus, han har jo ikke bare famous last words, før han dør. Han opstår igen, og så får han en chance mere til at køre bare virkelig famous last words, inden han farer til himlen. Og han gør det på en ret vild måde. Jeg ved ikke, kender I en pædagog-sandwich? Ved I, hvad det er? En pædagog-sandwich, det er sådan en, hvor man, hvis jeg skal sige et eller andet lidt kritisk, eller et eller andet folk måske synes er lidt, noget, der er lidt svært at sige, så siger jeg lige noget rigtig, rigtig pænt, så siger jeg det her på hjertet, og så siger jeg noget rigtig, rigtig pænt igen. Og så lige pakker den ind i sådan en lækker sandwich, hvor man kan slippe afsted med at sige et eller andet. Det her, der vil gerne præsentere et begreb for jer, jeg selv har fundet på. En sandwich Jesus. Er I med på den? Og jeg håber virkelig, at den her sandwich Jesus, den vil gå mere, ikke bare i dag eller i ugen, men i jeres liv. Fordi det er sådan, at vi skal ind i missionsbefalingen, som nogen måske har gættet. Og det er sådan, at Jesus, han giver os han har en autoritet, og så giver han os et løfte. Og ind imellem autoriteten og løftet, der er en opgave, som vi får lov til at være med til. Og det kommer Mette Line til at fortælle jer noget om. Men jeg vil gerne bare læse autoritetet og løftet, hvis vi kan få den næste slide. Jeg har fået al magt i himlen og på jorden. Jeg lover at være hos jer, så længe verden er til. Prøv lige at overveje, hvis vi forstår applikationerne omkring det her, hvis vi forstår, at Jesus har al magt i himlen og på jorden. Al magt i himlen og på jorden. Og han er med os alle dage ind til verdens ende. Så kunne han have sagt hvad som helst i sætningen derimellem. Er det ikke rigtigt? Hvis det er rigtigt, hvis vi tror på, at han har al magt i himlen og jorden, og han er med os ind til verdens ende, ikke bare lige indtil vi går på pension, eller indtil vi bliver syge, eller trætte, eller et eller andet, indtil der er nogen, der siger noget sårende, men ind til verdens ende er han med os, og han har al magt. Og så er vi heldige, at han siger noget rigtig fedt, og det kommer med lige til lige om et øjeblik. Men han kunne også have sagt, jeg vil gerne have, at I skal hænge til Berlin i trikot. Og så er vi bare stadig også. Ud af døren alle sammen. Hvis det er rigtigt. Men skal vi ikke høre, hvad det er, han reelt siger? Og så tror jeg, jeg er færdig for nu. Jeg tænker egentlig, det der med, altså det er jo en fantastisk pointe, det der med, at det, som han præsenterer, Kasper præsenterer, det er hele den der troen på Guds storhed. Det er den der sandwich Jesus, det er de to brød, de i virkeligheden står for. Det er troen på Guds storhed. Hvis vi fortsætter lidt på hele det her med missionsbefalingen, så noget af det, som er i midten, det er på det her, på det næste slide, der står der, gå derfor ud og gør disciple, i det I døber dem, i faderens og søns og Helligåndens navn, og i det I lærer dem alt det, jeg har befalet jer.
Jeg er vokset op i Nigeria med forældre, som var missionærer. Og hele mit liv har jeg faktisk haft, der har været mission på mit hjerte. Det der med at få lov at dele Guds ord til mennesker. Men jeg har været involveret i det der med at skulle dele ud til Afrika og til Asien. Så det her med, at Gud han lige pludselig gør noget nyt, det er en helt mærkelig situation for mig. Men faktisk allerede på en bibelskole i Amsterdam, så oplever jeg en, som faktisk specifikt beder for Danmark. Jeg, som i mit hjerte har fulgt med i Nigeria, har fulgt med i Afrika, har været i Asien og har bedt, haft hjerte for de her mennesker uden for Danmark. Lige pludselig er der en, som beder for Danmark, og det slår mig hårdt. Det rører til mit hjerte, og jeg kan ikke lade være, jeg græder. Fordi jeg ved ikke, hvorfor at jeg ikke havde tænkt på det tidspunkt, at Gud han har et kæmpe hjerte for Danmark også. Og lige der gjorde Gud noget nyt i mit liv. Så fra at det vil stadig altid være en del af mig, at jeg er vokset op i Nigeria. Det vil altid være en del af mig, det der med mission i Asien, og de mennesker, som vi stadig hører historier om derude. Men Gud, han gjorde noget nyt den dag. En af de ting, som vi kan læse om i Apostlenes Gerninger. Apostlenes Gerninger, det er en af de der bøger, som er lidt nemmere at gå til i Bibelen. Så hvis man sidder her og tænker, nu siger hun Apostlenes Gerninger, det ved jeg overhovedet ikke, hvor jeg er henne. Det er helt okay. Det her, det handler om, at Jesus han har sendt nogle mennesker afsted ud for at fortælle om ham. Det er den bog, den handler om. Og der er en mand, der hedder Paulus. Ham har I måske stødt på. Men Paulus, han er simpelthen brændende i sit hjerte. Han længes efter, at mennesker skal få lov at opleve det samme, som han selv har fået lov at opdage. At Jesus han simpelthen har krænget den her verden åben og øget sin kærlighed ned i til ham. Og den samme kærlighed gælder til os. Og så kan man sige, jamen, hvad er det, at Paulus han er fanget? Og der, noget af det, som han er fanget, det vil gerne, der står faktisk, der er et sted i Bibelen, der står sådan her. For så meget elskede Gud verden, at han gav sin eneste søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have et evigt liv. Det her, det er løftet om, at Jesus han elsker os. Fra før vi overhovedet var skabt, til den dag, vi overhovedet ikke er her mere, på den her jord. Det er et løfte om, at den kærlighed, den går ud over, hvad end der er sket i vores liv. Og hvad der end kommer til at ske i vores liv. Men hvad så, når det er, at vi faktisk ikke har oplevet den brand endnu? Og man måske sidder og tænker, ja, nu snakker du om den brand. Og jeg prøver at forstå med mit hoved, hvad er det egentlig, det her med tro egentlig går ud på? Og hvorfor er det egentlig, at man kan finde på at blive ved med at plante kirker? Har Danmark brug for flere kirker? Det som Paulus han der brænder sig ind i hjertet, det er jo noget, hvor det er, han har simpelthen fået en åbenbaring af, hvor meget Gud han elsker mennesker. Ikke bare ham. Det var ikke isoleret til Paulus. Det var til mennesker rundt omkring ham. Så hver gang vi hører igen og igen, Paulus han strækker sig ud efter den nye by, og en ny by, og en ny by. Og det er det, vi prøver at følge efter. Det er det eksempel, vi også tager. Der var en bøn, som jeg blev introduceret til for mange år siden. Og den lyder sådan her. Gud, vil du dele mit hjerte, eller dit hjerte med mig, for mennesker omkring mig? Jeg tager den lige igen. Gud, vil du dele dit hjerte med mig, for mennesker omkring mig? Gud, han har et kæmpe hjerte. I det er det så, at hvis det var, at vi fik lov at opleve alt i Guds, eller hvad alt er Guds hjerte, så ville vi ikke kunne rumme det. Så det, vi beder om her i den her bøn,
det er en lille fli. En lille fli af, hvor meget Gud han elsker os. Og hvor meget Gud han elsker alle mennesker omkring os. Og nogle gange så står man der og tænker, jamen der er absolut mennesker i mit liv, som jeg har svært ved at relatere til. Og vi må bare erkende, at vi som mennesker, vi har en tendens til at gerne vil hænge ud sammen med dem, som ligner os. Det er da ikke. Det er en menneskelig ting. Men det er sådan, at i hver eneste menneske, så er der noget Gud. For der står faktisk, at Gud han har skabt os, os mennesker, i hans billede. Så den kærlighed, Gud han, når han hænger ud med mennesker, og det gælder alle mennesker, så er det fordi, der er også en del af ham i alle mennesker. Så når vi beder den her bøn om, vil du dele dit hjerte med mig for de mennesker omkring mig, så er det en accept af, jeg kan have svært ved at elske alle mennesker, men jeg må bøje mig for, at det gør du, Gud. Og jeg må sige, at jeg gang på gang har oplevet, at Gud han udvider mit hjerte. Så der, hvor det er, man tænker, det har jeg ikke. Jeg har ikke overskuddet, jeg har ikke kærligheden, jeg kan ikke. Jeg har ikke mere at give af. Så åbner Gud mit hjerte, og så er det, at han bare øser sin kærlighed ned i mig til nye mennesker omkring mig. Det gør ikke mig til en superkvinde. Det gør mig, at jeg må stå i ydmyghed overfor Gud. En af vores venner, vi mødte på Bornholm, hun kom til en af de her ting, hvor vi har arrangeret at dele ud af julegaver. På Bornholm, der hedder det Børns Julehjælp. Hun er en meget stille pige. Men jeg får spurgt hende ad, efter vi har siddet og kigget på alle de her gaver, og sådan, altså, fik spurgt lidt til, hvad får du tiden til at gå med? Hvordan ser dit liv ud? Nu kommer du her. Men hvad er din historie? Hun fortæller mig lidt om sin historie. Og vi når frem til, og jeg får spurgt hende ad, må jeg ikke få lov at bede for det? Og sådan, okay. Og vi beder for det. Og hun går ud af døren. Og så går det noget tid. For et eller andet sted, når man har bedt for nogen, så står man jo her og tænker, skete der noget? Skete der noget? For nogle gange, så sker der noget sådan her. Og andre gange, så går der noget tid, før der sker noget. Og den her kvinde her, vi ser han faktisk indimellem. Og til nogle ting, hvor det var, at jamen, det kan være en fastelavnsfest eller sådan et eller andet. Men jeg må faktisk i ydmyghed også faktisk lidt skamfuldt indrømme. Jeg troede ikke på, at Gud har gjort nogen, at han overhovedet har haft nogen indflydelse i hendes liv. Og lige der, så er det min bekendelse, fordi jeg bare tænker, ej, hvorfor gjorde jeg det? For på et eller andet tidspunkt, så dukkede hun op i op i netværksgruppen. Og den her pige her, hun kommer faktisk trofast. Kommer trofast i netværksgruppen nu her. Og jeg har fået lov at vandre med hende. Og vi har gået ture. Og der så fortæller hun mig nogle gange, eller så hun fortæller mig lidt om, hvad der er mere i hendes liv. Og det hun fortæller mig, det er, at hendes mor forlod hende, da hun var 1,5 år gammel. Fordi at hun oplevede, at den her 1,5-årige pige afviste hende. Alle ved, vi ved, at 1,5-årige børn kan ikke afvise deres forældre. De er dybt afhængige af deres forældre. Men den her mor har oplevet, at hun er blevet afvist. Og det har hun trukket sig fra og forladt den her pige. Og her står den her pige på 1,5 og har mistet en forælder på det. Der er en anden gang, hvor vi går en tur, så spørger hun mig, tror du, jeg er ond? For der sker så mange onde ting i mit liv. Og det kan man jo godt komme til at tænke, fordi hvis det bare er, man synes, det er uheld på uheld, og alting, det flasker sig ikke. Hvorfor flasker det sig for alle andre, men det flasker sig ikke for mig? Og det, jeg må sige til hende, er, jeg tror på, at du er skabt af Gud. Jeg tror på, at Gud han skaber vidunderlige ting. Han kan ikke skabe noget, der er ondt. Og det er vigtigt for mig, hvis du sidder her i dag og har samme følelse, så skal du tage det til dig. Det er, at Gud han skaber kun gode ting.
For hvorfor skulle en Gud, som er Gud over alt, skabe noget som helst, som er ondt? Det giver ikke mening. Jeg ved ikke, om I... jeg bliver passioneret omkring det her med at se mennesker komme til tro. Fordi jeg vil sige, at der findes ikke nogen større gave, end at sidde lige der, hvor det er, at mennesker står der og siger, nu har jeg forstået, at Gud han elsker mig. Og jeg vil faktisk gerne tage det med ind i mit hjerte. Der findes ikke nogen større gave til os som mennesker. Og jeg håber, at I alle sammen på et eller andet tidspunkt, om det er jeres egen sted, hvor I står der, i hvad sted, hvor I tænker, det vil jeg faktisk gerne sige ja tak til. Eller om I op får lov at følges med en ind i det. Det er en gave til jer. Og det tror jeg faktisk også er det, som Paulus han i virkeligheden har fanget, i det han bare igen og igen og igen planter kirke. Det er også noget af det, som det gør, at vi faktisk tør begive os ud i det her med at skal plante en kirke i Nakskov. Det er det, som der er en del af visionen for Nakskov, det er at nå ud til mennesker, som endnu ikke kender Gud. Vi tror på, at vi er kaldet til at starte en hjertevarm kirke, der rækker evangeliet ud til mennesker i og omkring Nakskov, til dem, som endnu ikke kender Gud. Og være en kirke, hvor mennesker kan opleve sig elsket, og finde og vokse i tro og tjeneste og lederskab. Med alt det her, så det som, med at vi ligesom gik public og sagde, det er det her, vi gør, så er der mennesker, der er kommet til os og sagt, wow, ej nej, I skal lige høre, og vi har haft ord, og vi har billeder, og vi har bare slubret det i os. Fordi det er så bekræftende, at man er gået og båret på det her. Og så der, hvor det er, at folk de kommer og siger, vi vil bare gerne bekræfte, og at vi har os, og vi er sådan ellers. Og noget af det, vi har fået med, som folk har givet som gaver til os, det har for eksempel været, at de har set billeder, som er hvide og klar til høst. Altså marker, der er hvide og klar til høst. Vi har haft nogen, der har skrevet til os og sagt, der har været mennesker, som har været knyttet op på andre kirker, men hvor de kirker desværre ikke, de har måttet stoppe. Men de mennesker, de stod lige pludselig uden kirke. Og så er det, man tænker, de her mennesker her, det var børn, som var med på børnelejre. Og de her børn, de har sunget med på lovsang. De blev rørt. Hvad så sagde de, at de blev rørt til tårer. Og nu står de uden kirke. Tænk så, hvis vi kan få lov at være kirke for nogle børn, som faktisk har fået det ind, eller som nu er voksne, som har fået det som børn, og hvor det er, at de ikke længere har en kirke at komme i. Det rører mig. Og det vil jeg gerne være med til at løfte i Nakskov. Det vil vi gerne være med til at løfte i Nakskov. Så nu står vi her, og rejser rundt og fortæller om det her. Det er jo også der, hvor det er, som Kasper han siger, det her kald til at sige, dem der vil være med, kom og snak med os. Kom og hør om kirkeplantning. Vi rejste til Nakskov for at være med til kirkeplantning, men også for at have Helle og Karsten tryg. Vi har sådan en sjov meme her, og det er bare for, det er ren og skær for sjov. Jeg tror, der er sådan et billede af en, der har en tryk. Kan det passe? Yes. I got your back. Ja. Håber ikke, der er nogen, der hugger vores ryg. og det er jo sådan, at normalt så er det sådan historisk set, så har det været sådan, at man som kirke sender folk er sted fra en kirke og sted på plantning. Og så er der samler man en team i den kirke, man er. Men nu er det sådan, at Rønne Vineyard er en kirke fyldt af folk på vej i tro.
Det vil sige, at vi kommer ikke til at tage nogen med for Rønne. Og det er ikke, fordi de ikke er vidunderligt dejlige mennesker. Det er, fordi de har et kald til at blive i Rønne. De har en vandring, de skal gå i nu, og det er dejligt. Men det betyder også, at vi har fået lov til at Vineyard Danmark og rejse rundt til jer, til Vineyard-kirkerne i Danmark, og Vineyard-kirkerne har sagt, at vi vil gerne bakke jer op. Og derfor står vi her også her. For tænk så, hvis det var, at Gud havde kaldt til en af jer. Som Thomas sagde, om end det er at tage med, eller om det er til at bede for os, om det er til at støtte, eller om det er til at hæppe og fortælle om det. Hvad end det er, så tager vi gerne imod det. Det er sådan, at vi har lavet et kick-off outreach den 10. i 8. Og der bliver det sådan, at vi kommer til at gå ud i Nakskov og snakke med mennesker. Høre deres historie. For, ligesom jeg fik lov at høre historien af den her kvinde til den med børnens julehjælp. Jeg forventer ikke, det er ikke sådan, jeg har en forventning om, de skal fortælle mig det. Men hvor er det dejligt at se mennesker i øjnene og høre, hvor de kommer fra og hvem de er. Og bare få lov at få en lille bid af deres historie. Få lov at hygge os med dem. Og hvis det, og måske deler vi pandekager ud. Måske har vi et eller andet gak og gøjl. Men det er det, vi vil. Og der er nogle datoer heroppe. Og hvis nu I skulle have lyst til at være med, så kom og vær med til det også. Det er også en mulighed for at prøve at være med til en outreach. Prøve at være med til at snakke med mennesker. Så skal man sige, at det er Nakskov. Ja, men måske er det fordi, at måske det netop ikke er Odense, så kan man tage den der skridt af, det er ikke min egen hjemby. Der møder jeg ikke nogen, jeg kender. Så kan jeg prøve et sted, som er mere trygt. Ja. Men uanset hvad der opledes, så er det ikke os, der planter kirke. Så er kirkeplantning Guds. Og det er den tryghed, vi hviler i. Kirke, det er altid Guds projekt. Og vi kan bare få lov at følge med. Ja. Jeg er ved at være der, hvor det er, at jeg vil gerne invitere jer til at være med i bøn. Og som jeg startede ud med at sige, så har vi brugt lidt tid på at sige, hvad er det, hvad vil Gud gerne sige til jer fra Odense? Hvad er det, der ligger på hans hjerte? Udover det, som vi har sagt nu her, hvad er det så? Har han nogle helt specifikke ting til jer? Det ord, som jeg startede med at sige, det der med at blive, det har også et mere generelt kald i, hvor det er, der står et sted i Bibelen. Bliv i mig, og jeg bliver i jer. Ligesom en gren ikke kan bære frugt af sig selv, men kun når den bliver på vintræet. Nogle af de ord, vi også hørte, det var, jeg har set din tålmodighed. Til jer Odense, jeg har set din tålmodighed. Vi hørte også et ord, der hed, vend tilbage til din første forelskelse. Og sammen med det, så skal I høre det der, bliv i mig, så bliver jeg i jer. Der er kæmpe løfte om, at hvis I drager, når vi drager Gud nær, så er han allerede nær. Ja, jeg tror, jeg vil. Skal jeg bare bede? Jesus, jeg vil gerne bede for Odense nu her. Jeg beder dig om, du vil komme med din velsignelse. Helligånd, jeg beder dig om, at jeg beder dig for dem, som oplever, at de er længes efter et sted, hvor de har troet på dig. De er længes et sted, hvor det er, at der har været brand i deres liv. Jesus, jeg beder dig for dem, som har det sådan. Himmelske far, jeg beder dig om, du vil fylde dem op med din fred og dit nærvær. Jeg beder dig om, at den her brand, den må bluse op igen. Himmelske far, for dem, som har knoklet, som har kæmpet, som har vandret og som er trætte. Helligånd, jeg beder dig om, at du vil komme og fylde dem op med din fred.
Tak for det her løfte om, at du bliver i os. Helt kort, så bare, nu skred lidt over tid, undskyld. Jeg vil rigtig gerne bede for nogle ting, men det gør vi altså bare herover, så man kan komme videre. Jeg tror måske, der er nogen her, eller en måske, der måske aldrig har prøvet, at der er en, der lægger en hånd på sin skulder og beder til Gud om et mirakel. Vi går alle sammen i rigtige situationer, og tænk nu, hvis Gud findes, tænk nu, hvis han kunne gøre et mirakel. Jeg vil sindssygt gerne bede for et mirakel for dig. Så kom herover. Og jeg vil også virkelig gerne bede for, hvis du føler det spændende, føler det interessant med kirkeplantning. Ikke nødvendigvis bare Nakskov, men i det hele taget det her med at starte kirker og multiplicere og se mennesker komme til tro. Jeg vil virkelig gerne velsigne det og være med til det. Eller hvis du bare i det hele taget det her med mod til at udleve dit liv inde i den her Jesus, eller sandwich Jesus, med autoritet og med mandatet. Vi vil gerne bede for. Så kom over og det er herover i bæring. Eller sådan, også derover. Tusind tak skal I have. Og inden du går for langt væk, Kasper, så kom tilbage. Som Kasper sagde, så skal vi snart til at slutte af det her. Det er, men der er en ting, jeg synes, vi skal gøre, inden vi slutter af. Og det er, at vi skal bede for den her familie. Er I ikke med på det? Og jeg vil sige, det er jo af gode grunde, så det er måske ikke alle, der ved, hvad det kræver at plante sådan en kirke. Hvor stor en udfordring det er. Hvor meget man sætter sig selv på spil. Men det er vi nogle af os, der gør. Så jeg tænker, hvis Marie er her, eller jeg ved ikke, om Ivan er her. Ivan, du er her også. Har I ikke lyst til at komme herop og bede for dem? I ved lidt om det. Og Sara. Og så hvis I har lyst til at komme herop, så lad os lige slutte af med at bede for jer. Skal vi ikke rejse os? Og hvis I har lyst, så kan I måske række en hånd frem imod dem. Det er bare sådan for at signalere, at vi beder farvel til dem. Marie. Come Holy Spirit, we just cry out for you, Lord, to be with their whole family, for Carl og Therese. Vi beder bare dit nærvær, og vi takker dig, at du har kaldet dem. Du har givet dem en brændende passion for at se folk komme til tro, og vi bærer bare, at du vil gå ud foran dem og forberede hjertene, at du vil åbne op den der by, der er død. Det er som en ghost town i Nakskov lige nu, og vi bærer bare dit liv i det sted, og vi bærer dit rige, du kom nu, og du vil give dem styrke og fred og ro, og de vil kunne møde åbenhed og en længsel, at du vil forberede vejen, at der er folk, der længes efter noget mere, længes efter noget, der er ægte, noget, der er at de vil aldrig kunne miste på grund af flod, eller på grund af dårlig held, eller på grund af ulykker, at du er den sand treasure, you are the true treasure, you are the only treasure, and I just pray, Father, that you would just release your anointing over this whole family, that you would release your presence, your blessing, your life over them, and that you would draw people to this group, people that are hungry, people that are mature, people that are new, people that long for something that's real. Would you come, Holy Spirit? Fast.
lige meget hvad der sker i alt det der er ukendt. Velsign dem og beskyt dem. Tak at det er dig der går foran dem, som ja, skyen i ørkenen, der du leder israelitterne fri, at du selv går foran dem, og du er stærk, og du kender hele fremtiden, og du har al magt for det der i vores menneskelige øjne nogle gange ser helt helt umuligt ud, som det så umuligt ud for israelitterne at blive fri fra slaveri, så er du den, der elsker at vise os, hvor stor du er. Syng lovsange til Gud. Ophøj ham, som rider på skyerne. Hans navn er Jave. Fryd jer i hans nærhed. Gud er som en far for de faderløse. Han taler enkernes sag. Han regerer fra sin hellige trone. Han giver de hjemløse et hjem, sætter fanger i frihed og gør dem glade, men de genstridige forvises til den golde ørken. Kære far, vi beder for din velsignelse over det her par, over den her familie. Fyld dem i Jesu navn. Amen. Gud velsigne jer. Jamen, vi slutter lige med en enkelt lovsang, så hold ud. Om en 5-6 minutter, så kommer frokosten. Det skal nok gå. Men lad os tilbe, og vi er også nogen, der er klar til at bede, hvis du har lyst til at bede med en herovre, også efter vi er færdige. Ja. Lad din godhed komme over os. Herre, lad din godhed komme over os. Herre, vi vender.
vi venter på dig. For vi venter på dig. For vi venter på dig. For vi venter på i dag. Tak for en dejlig gudstjeneste, og tak til Kasper og Meline. Og maden er simpelthen allerede på bordet. Noget af den i hvert fald, så nu stiller vi bordet op, og så bliver endelig til det. Og ellers så håber jeg at se jer løbet af ugen, måske, eller igen på søndag kl. 11, hvor det jo er palmesøndag. Det glæder vi os også til. Så have en dejlig uge.